over med den, og så lægger den ned på. Og så skubber vi med den anden. Den vej. Vi tager den lige herfra. Ja, over med så ben. Ned. I skal følge jer. I skal følge jer stående. Og det er der, der er en kirke, hvis man er godt husker. Ja, det er fint. Den her fjerde ben skal lidt længere frem. Sådan. Og frem slå. Nu står den her arm herude i luften. Det bliver en vimme, indtil vi flytter benet over. Bum.